Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Fullcraft-serie her. Jeg har lidt ondt i hovedet. Jeg kan ikke rigtig forstå, hvorfor. Men så går det nogle gange, man vågner op med ondt i hovedet. For den her toughness-buff, vi har herovre, den kommer fra det her nutrition her. Jo flere af dem her, du har fyldt op, jeg tror, det er over 90% eller et eller andet, jo flere toughness får du. Så hvis du har alle 5 fyldt op, så får du 10 ekstra hjerter, og så får du toughness 5. Så det er en god idé at holde det der fyldt, eller fylde dem her op, hvis du kan. Så spis mange forskellige ting. I øjeblikket er jeg i gang med at spise vegetables, og dairy, det kan vi få ved at drikke mælk, som vi har oplevet. Jeg har også fundet nogle kager her, som jeg kan også spise lidt af. Jeg har spillet en hel masse siden sidst, og sidste gang der prøvede vi at samle nogle spawners op med de her diamant chest transporters. Jeg har så kigget i config-filen, og de kan ikke samle spawnerne op, de her diamant chest transporters. Men jeg så i en video, at der var nogen, der samlede dem op ved hjælp af en obsidian transporter. Så jeg tænkte, vi kan lige prøve at lave nogle af dem. Sådan derind, og putte dem der tilbage derind. Og så se, om det hjælper. Og så herude har jeg været lidt mere ned i den der roguelike dungeon. Og jeg har faktisk fundet ned til den der Enderman-spawner, og jeg har været i gang med at grinde nogle Enderman med mit svær her. Jeg fandt et af de her i en, Chance Cubes. Der fandt jeg det her svær Divine Sword, som har Sharpness 10, Unbreaking 10, og så har jeg puttet et Soulbound på det. Så hvis jeg dør, så ryger det ikke ud af mit inventory, tror jeg nok. Så lavede jeg en økse og en skål, og så har jeg fundet, når jeg har fundet den her hakke her, som jeg skal have Fortune på og Mending på et tidspunkt. Og ellers så har jeg sådan noget skrammel udstyr her. Men herinde, har jeg fundet et Guardian Temple, jeg har været meget omkring, hvis vi kigger her. Vi bor her, jeg har løbet herover, fundet en roguelike dungeon der, jeg har været hele vejen herop. Jeg var ude og lede efter de her lily pads til at sætte her. Der var sådan nogen, der sagde, at du kunne bare have brugt carpet, fordi jeg har jo får, og det havde jeg helt glemt. Men nu har jeg fundet dem der. Og på min tur rundt omkring, der har jeg fundet alle mulige ting. Jeg har fundet en witch hut. Så har jeg fundet de her, de her craters, hvor meteorer er faldet ned. Og inde i dem, der finder du de der presses til at lave, til at lave et ME-system. Der skal du bruge de der presses der. Hvad står der her? Jeg kan ikke læse, hvad der står på den der. Jeg kan se, at jeg har fundet den her. I kan se alle de her, der er tømt. Det er de her roguelike craters, eller de der craters, hvor jeg har tømt det der inde i og taget de der presses. Og jeg har fundet alle 4 presses nu, så det er rigtig godt. Men jeg har været rigtig, rigtig langt omkring. Jeg har fundet et Guardian Temple herover. Jeg har sat en sådan waystone op, og det er derfor, når jeg højreklikker på den waystone, så kan jeg komme over til det Guardian Temple, fordi jeg tænker, jeg gider ikke løbe derover hver gang. Så jeg satte en af de der waystone op. Jeg har fundet dem efterhånden, som jeg har løbet rundt. Jeg har 2 tilbage. Så jeg satte en derovre ved Guardian Temple, og så har jeg sat en nede ved Enderman-spawneren. Og det her, det er den allerførste landsby, vi fandt. Den hedder Shuramet, åbenbart. Så det er hjem. Enderman-spawner, den går hernede til. Og hernede har jeg så bare stået og ventet på de her Enderman, de har spawnet, og så har jeg nakket dem og fået nogle Ender Pearls. Men jeg tænker, nu skal vi prøve at se, om vi kan samle den her spawner op. Nu har vi jo lavet de her. Så lad os prøve at se, om det dur. Enderman spawner. Stuff and things. Put den der ind i. Yes, fedt. Okay, det jeg så lige vil gøre her, så kan jeg godt tage den der væk igen. Den skal jeg så ikke bruge mere. Så kan vi putte den tilbage i posen her. Så har vi 3 mere. Fedt. Okay, det jeg så vil gøre nu, det er, jeg vil lige rende rundt og samle nogle af de her spawners op her. Var det fedt, vi kan samle dem op alligevel. Så det er simpelthen, de har lavet i config-filen, har de lavet sådan, at du skal bruge den der obsidian chest transporter for at samle spawners op. Hvor default i config-filen, det er, at du skal bruge en diamond. Jeg ved ikke, hvorfor de har gjort det lettere. Men det har de åbenbart. Hej, hallo. Jeg kan høre noget. Så jeg vil lige tulle lidt rundt her, samle nogle spawners op. Der er et par stykker her også. Og så kommer jeg tilbage til jer lige om lidt. Yes, spawners. Woohoo! Puha. Nu har jeg været i gang med level 1, 2, 3 og 4, tror jeg. Jeg tror, det her nede, det sidste level. Ja, så kommer vi ned til
til Nether level dernede, hvor der er blaze spawner og alt muligt. Men jeg har samlet, på de første 4 levels har jeg samlet alle spawner op. Og nu sat den der, sådan, så vi kan komme tilbage til level 5 på et tidspunkt. Men lad os lige se, væk med den der. Jeg har fået en masse spawner her. Lad os lige prøve at se, vi skal have den der. Okay, jeg skal lige rydde op her. Væk med dig. Jeg tog obsidian med, og så havde jeg den der crafting table. Og så kunne jeg bare lave dem efterhånden, som jeg fik brug for dem. Så lad os lige tage ting ud herindefra, der ikke er spawners. Det der kan vi putte tilbage herover i. Sådan. Obsidian, kul, mob drops. Det er godt, vi har fundet noget slime, fordi det får vi brug for på et tidspunkt. Sådan. Og så lad os prøve at se her. Prøv lige at se alle de her spawner her. Det er helt vildt. Og jeg har gået herover. Så det her, det er en skeletspawner. Det er derop. Og zombie, det er her. Skelet, det der. Skelet, det der. Der er ikke nok plads til alle de her spawner. Jeg tror, vi bliver nødt til at rykke dem herned. Jeg tømmer lige min lomme her, så kan vi se, hvor mange spawners vi har fået. Så bliver jeg færdig med at sortere. Vi har 51 spawner herinde. Så alle dem her op, det er spiders hele vejen hen her, og dem her. Og så har vi 2 rækker med skeletspawner, og 2 rækker med zombiespawner. Så en ekstra zombiespawner der, og en endermandspawner. Så 51 spawner i alt fra de første 4 levels. Så det var rigtig godt. Så kan jeg lave et eller andet, en eller anden setup, hvor jeg kan få alle de der spawner til at droppe, så jeg kan få noget XP. Det er nemlig også på tide, vi kommer i gang med noget XP, så jeg kan få en chance på nogle af mine ting. Få lavet noget bedre armor og alt det her. Men jeg tænker, at vi måske i dag skal prøve at starte lidt på noget strøm, noget Ender.io. Det er jo lavet om, som I nok ved. Kan vi gøre sådan her, og så skrive, hvad er det første, vi skal bruge? Vi skal have en eller anden form for furnace. Nej, ikke furnace. Generator. Kan vi lave sådan en Stirling Generator? Combustion Generator. Simple Stirling Generator. Det kan være, vi skal starte med den. Ja, og så skal vi så opgradere den til en almindelig Stirling Generator. Og der skal vi bruge de her Energized Bimetal Gears. Og for at bruge dem, skal vi have den Energetic Alloy, som vi skal lave i en alloy smelter. Så den skal vi lave som nummer 2. Stirling Generator. Vi kan også lave noget, der hedder en... vi kan lave noget, der hedder en generator, der kører på mad. Hvad er den hedder? Den hedder et eller andet protein... Biofuel Petrified. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Der er en eller anden af de her, der kører på mad. Culinary Generator. Så hvis du putter brød ind i den her, så skaber den strøm. Jeg prøver lige at lave den her. Så nu har jeg prøvet at lave et par af de her generators her. Lad os lige fjerne den her kage. Så vi har en almindelig furnace generator her. Og så har vi den her culinary generator. Og så ekstra machine blocks. Og den almindelige furnace generator, den skal bare have kul. Og så laver den... hvor meget laver den? Kan jeg se, hvor meget den genererer? Jeg ved ikke, hvor meget det er. Det ser ud, som om det går pænt hurtigt. Okay, lad os så se med furnace generator. Hvad tror jeg, den skal have? Jeg tror kun, den vil have brød. Jeg tror, den vil have kød og fisk og alt sådan noget. Lad os prøve at se. Culinary generator. Brød. Okay. Den kan holde meget mere, 100.000 RF, i stedet for den her, den kan kun holde 10.000 RF. Okay? Og den gør 1 minut. Hvad hvis vi tager sådan en der? Det kan den også godt. Godt, så vi kan sådan set bare give den mad, og så kan vi få RF fra det. Det er cool nok. Så nu har vi i hvert fald RF. Så skulle vi have Ender.io, så skulle vi have en alloy smelter, og vi skal starte med at lave den her simple. Der skal vi have stone gears, de er nemme nok, og furnaces, og her er det så, at vi skal bruge de her grains of infinity, så jeg laver lige den her. Okay, så har jeg lavet en simple alloy smelter og en simple sag mill. De burde sådan set bare kunne stå herovre. Så en alloy smelter, den skal vi bruge til at opgradere de her maskiner. Og sagmel kan vi bruge til at fordoble vores de her årsager. Lad os prøve at tage noget guld og smide ind i den. Det burde bare... Og det derovre, det er strøm. De hedder I-T, men jeg tror, det er det samme som RF. Men de er meget langsomme, de her simple udgaver af de her maskiner her. Så dem skal vi have opgraderet. Og for at opgradere dem, skal vi bruge de her
Energized Alloy, som vi skal bruge ind i alloysmelteren, som Redstone, Gold og Glowstone. Ellers havde jeg ikke noget Glowstone. Det har jeg måske ikke. Næst, skal vi så godt nok i Nether? Det kan godt være, at vi bliver så smut i Nether, så. Fordi jeg har ikke noget Glowstone. Okay, lad mig lige rydde op, så laver vi en Nether portal, og så render vi lige ind efter noget Glowstone. Så jeg spørger om 2 sekunder. Okay, så har jeg sat en Nether portal op her lige udenfor. Gider ikke have den ind i huset, fordi det larmer helt meget. Så jeg satte den lidt væk her, ude ved farmene, så vi ikke skal høre på den hele tiden. Så lad os prøve at se, hvordan Nether ser ud i den her modpack. Jeg har ikke kigget herinde før. Det er første gang, jeg går ind. Lad os se, hvordan det går. Hallo? We need to go deeper. Okay, der er græs. Overgrown netherrack. Okay, og der er de her sjæle, der kommer ud af soulsand. Ser det ud til. Okay. Hvad er du? Burning blossom. Gør den? Åh, okay, den går ondt. Godt, så vi skulle finde noget. Lad os lige starte med at lave punktum, og så portal. Sådan. Så vi finder tilbage til vores portal. Punktum, det er min knap til at lave et waypoint. Sikke en underlig nether herinde, hva'? Det ser jo underligt ud. Der er noget af det her. Lad os prøve at se, om vi kan få lidt af det. Okay. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal bruge. Nu tager vi bare lige lidt. Prøv at se, hvordan det ser ud herinde. Der er godt nok, der er noget glowstone deroppe. Kan vi vide, om der er nogle lede monster herinde? Det er der garanteret. Der er altid lede monster herinde. Hvad er det her? Flesh? Jo. Kød. Kødblokke er det simpelthen. Hvad er det her? Det ser, det ligner bone blocks. Ja, det er bone blocks. Okay, lad os tage lidt af det her. Jeg ved ikke lige, hvor meget vi skal bruge. Kan jeg? Jeg er bange for at vane mine alt for meget, fordi så meget skal vi nok heller ikke bruge. Okay, lad os lige komme ud igen. Sådan. Hej med dig, zombie pigman. Du ser sød ud. Hvis du lader mig være, så vil jeg gerne være din ven. Lad os prøve at se. Hvis vi går herop. Nu har jeg ikke Silk Touch eller... Nej, jeg har ikke Silk Touch eller Efficiency. Eller hedder det Fortune, så vi får ikke så meget. Men der går ikke længe. Nu har vi jo spawneren til at lave en XP farm. Okay, det er nok. Kan jeg så skrive slash home? Det ser ud til, at vi kan det. Hallo? Oh, ja, sådan der. Okay, fedt, fedt, fedt. Det her, det er min nether kiste. Det er ting, jeg har fundet ned fra, når jeg har været nede i huler og sådan noget. Ting, der hører til i nether, som jeg bare har puttet herind i. Så skal vi have noget guld. Og vi skal have noget redstone. Redstone, gold og glowstone, yes. Og det skal så ind i en alloysmelter. Okay. Så vi smider det der ind i, og det går meget langsomt. Snork. Hvad med den her over? Den har pulveriseret af vores guld. Det er fantastisk. Så kan vi smelte det i en almindelig ovn, går ud fra. Ja, okay. Det kan vi så også putte over i alloysmelteren. Men her skal vi bruge noget af det her... vi skal bruge de her... de der tandhjul havde... Jeg kan ikke huske, om jeg har fundet nogen på et tidspunkt. Det ser ikke sådan ud. Nej. Se, det her over, det er... Ja, det er de her loot cases og sådan noget. Den her, hvordan kan jeg... Jeg skal opgradere den med de der common shards. Og dem har jeg kun 7, og jeg skal bruge 8. Okay. Jeg tror lige, jeg venter til noget af det her, det er færdigt. Jeg kan lige vise jer i mellemtiden, det var vores spawners. I mellemtiden har jeg været ude i alle de der krater og fundet de her presses her til vores AE. Jeg har fundet skystone og de der chests, de var i, og så har jeg også puttet det her søtteskort ind i, jeg har fundet indtil nu. Og det samme med Botania har jeg fundet efterhånden, som jeg har fundet ting fra Botania og Thorncraft har jeg puttet det her ind i. Så når vi kommer til at skal kigge på det, så har vi nogle af tingene herinde. Det er bare for, ligesom for at få tingene sorteret efterhånden. Jeg skal også have lavet en kiste til Astral Sorcery. Det får vi også brug for på et tidspunkt. Vi kan ikke putte... nej, så vi kan ikke putte... Hvad hedder de der... hvad hedder de her? Upgrades. Machine upgrades. Capacitors. Dem kan vi ikke putte ind i, før vi får lavet den næste udgave af de her maskiner. Så jeg venter lige til det, der det er klar, så kan vi lave nogle af de der tandhjul, og så kan vi opgradere de her maskiner her. Jeps, jeg tager 2 sekunder. Imens vi venter på det der, så tror jeg lige, jeg ville. Ville, det er et godt ord.
Jeg er god til den danske sprog. Jeg tror, jeg vil lave nogle af de her. Mens jeg er ude og omkring, så slog jeg alle de køer ihjel, jeg kunne finde undervejs. Så har vi nemlig, så kan vi få lavet det her setup her. Så 10. Og sådan. Så har vi 10. Det er ikke nok. Hallo? Slip. Den driller. Jeg skal bruge noget mere af det her. Sådan. Recipe. Vi skal bare have 15. Sådan der. Okay. Dem kan vi så sætte herovre, regner jeg med. Gå lige væk med dig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Så skal bordet, det skal stå her. Der, og så kan vi have nummer 15 her måske. Kan vi så få level 30? Yes, godt. Så skal vi have noget lupis. Det har vi i den her. Joink. Og lad os prøve at se, hvad vi kan lave nu. Vi behøver ikke engang gå helt hen. Jeg skal nok sætte en fakkel op. Nu har jeg flyttet min store fakkel. Den står derovre nu. Er den slukket? Unlit. Hvordan tænder jeg den? Hvorfor er den slukket? Hallo? Og den kan jeg ikke tænde den igen, Bernd? Prevents natural spawning og hostile spawning. Okay. Recipe. Jeg kan ikke lave recipe. Hvorfor? Hvordan skal man tænde den igen? De gør det samme. On lit og lit. Jeg ved ikke. Nu prøver jeg bare at stille den. Og så, hvis I ved noget om det, må I godt fortælle mig det. Godt, lad os se, hvad vi kan få her. På skålen. Lad os starte med skålen. Der kan vi få insight. Det ved jeg ikke, hvad. Jeg har min... Det kan være, jeg skal lave et par bukser. Lad os prøve at lave et par bukser. Jeg har masser af de her diamanter, og vi kan også lave flere af dem senere. Det kommer vi til. Okay, bukser. Lad os se, hvad vi kan få for vores bukser. Blast protection. Okay, hvorfor ikke? Unbreaking, det er måske okay. Fortune. Unbreaking. Og ikke andet. XP boost. Fik jeg den? Nej, den kom jeg til at tage. Det var ikke meningen. Kan vi få multishot? Det ved jeg heller ikke, hvad. Det tror jeg, det er til en bue. Okay. Hvad er det der? Soulbound protection 2, blast protection. Ja, vi skal have lavet noget bedre armor her. Men nu har vi i hvert fald fået sat det der op. Så når vi får lavet en XP farm, så kan vi få lavet alle de rare ting, vi gerne vil. Er der noget af det her, der er færdigt? Hallo? Den er ikke engang færdig med en af dem. Nå, den er løbet tør for strøm. Nå. Og dig, du kan få nogle af dem der. Så kunne vi have ventet lang tid. Og nu kører den. 56,7. Okay, jeg er en klon. Okay, så har vi fået to af de her energetic alloy. Så kan vi lave alloy smelter. Så kan vi lave den der. Okay, så lad os lige tage alle de her ting, der er dem, jeg brugte til at crafte med. Så skal vi nok have den her samlet op i virkeligheden. Giv mig den der. Fik vi... Er tingene stadigvæk i? Ja, okay. Lad os lige tage det ud. Sådan. Fordi jeg tror, vi kan opgradere den nu. Så skal vi så bare lave de her. Og så skal vi lave dem her. Dem har vi nu. Okay, så kan vi lave dem her. Og så skal vi lave Infinity... Hvad er det? Iron Nuggets. Okay. Lad os prøve at lave nogle af dem. Så skal vi bruge dem der. Okay, og så skal vi bruge dem der. Og kan jeg så lave den nu? Hvad mangler jeg nu? Industrial Machine Chassis. Okay, der skal jeg lave en Simple Machine Chassis. Og i en Induction Smelter eller i Alloy Smelteren. Så skal jeg have Industrial Power Coating. Okay, der skal vi have Quartz, det har vi. Organic Black Dye. Hvor får vi det fra? Crushed Coal og Slime. Okay, og hvad skal vi ellers have? Det var de der. Så skal vi have den blå, det er lapis, og de grønne, det er clippings and trimmings sammen med slime. Og clippings and trimmings får vi i en sack mill, hvor vi putter blomsterting ind i. Okay, så skal jeg have min klipper der. Og så skal vi simpelthen finde noget græs.
Og så... Kan vi vide, om vi kan... Kan jeg gøre sådan her? Hvorfor kan jeg ikke... Jeg kan ikke vanmine det her. Jeg ved ikke, om vi kan bruge det her. Lad os prøve at se. Det kan da godt være, at vi kan det. Ind i den her. Er du færdig med det der nu? Kan du tage det der? Var det ikke det, du skulle... Var det ikke sådan, vi skulle gøre? Nej, det var ikke der. Det var her. Der. Vi kan putte alt muligt i... Det er alloysmelteren. Okay, så vi skal sætte alloysmelteren op igen. Okay. Sådan. Og så kan vi tage... Den fik sølv ud, fordi det der... Hvad laver den? Og den laver også clippings and trimmings. Okay. Jeg kan ikke putte den her ind i. Er det, fordi den er i gang med noget andet, eller hvad? Men den her, den kan jeg i hvert fald lave det. Hvad laver den her? Hvad er den i gang med? Jeg ved ikke, hvad den er i gang med. Har den strøm? Det har den. Og den her nede, den kører. Og den der, den har masser af strøm. Jeg må lige prøve at se, om jeg kan finde de her ting, vi skal bruge. De her... det her lapis og quartz og lave de her ting her. Så det vil jeg lige arbejde lidt på. Nå, det derovre, det tager sin gode tid. Så jeg tænker, at vi kan gå i gang med sådan en... sådan en resonator her. Så vi kan komme i gang med at lave noget af det her fra Extra Utilities. En resonator, den bruger vi til at lave... Lige stille den her. Der kan vi lave det her polished stone om til... det der hedder cocked stone her. Det der. Stone burnt. Og for at gøre det, så skal vi lave sådan en manual mill i starten, indtil vi kan lave en almindelig mill. Så en manual mill her. Den er der. Der skal vi have det her polished stone, og det er bare stone brick, fire af dem sammen. Så, og så skal vi have sådan en resonant gear her. Så kan vi lave en af dem. Og så kan vi lave den her. Vi skal have de der redstone resonating, de her. Dem får du nogle gange, når du miner redstone, så der skal du være lidt heldig. Så lad os få gang i en af dem. Så kan vi også smide den ovenpå, og så kan jeg trykke en gang på højre musikknap, og så... I kan høre, nu klapper jeg. Ja, den gør det bare selv, så den står her og højreklik. Og så genererer den grid power. Det er også det, vi skal bruge senere, når vi skal flyve med en ring. Og så laver den så de her stoneburnt sten. Og de stoneburnt, dem skal vi bruge til at lave alle mulige andre ting. Der er en wireless... den her, jeg gerne vil lave. Wireless RF battery. Der skal vi bruge det her stoneburnt, noget redstone block, og så en af de der. Så kan vi sætte den ved siden af... vores power generation her, og så kan vi så lave disse her wireless transmitters, og dem kan vi så sætte rundt om i basen, og så vil den så flytte wireless strøm rundt. Okay, vi har noget af det der nu. Vi skal have 6 af det her. Okay, det kan vi smide ind i den der. Sådan. Så går den i gang med at koge. Chewing that wood. Okay, og så går den i gang med at lave den sidste, jeg mangler, til at kunne lave det der pulver, for at kunne opgradere min sack med og min, den anden ting der. Lad os se, hvor mange har vi nu. Nu har vi 4. Var det nok? Var det nok til at lave den her? Nej, vi skal bruge 6, og så skal vi bruge 2 til den anden, så vi skal stå og køre det her lidt endnu. Okay. Crushed, det der. Ja, vi burde have det hele nu. Det tror jeg. Ja. Okay, lad os prøve at se herovre. Ja, den vil være færdig. Organic black dye. Og så skulle vi bruge det der og det der. Var det ikke sådan, vi skulle gøre det? Så hvis vi laver vores alloy smelter. Hvis vi starter med at opgradere den. Så skal vi lave den her. Der skal vi have en simple machine chassis. Det har jeg lavet nogle stykker af. De er der. Og der skal vi have det her først. Nu har vi det hele. Crushed lapis, quartz powder, det der granite. Nu har vi lavet alle de her ting, og nu får vi så 12 af dem. Dem skal vi så putte ind i simple machine chassis, og så det der ind i, og så koger den det sammen. Og så får vi et almindeligt industrial machine chassis, og det kan vi så bruge til at lave alle de her forskellige maskiner, vi skal bruge. Som I nok kan huske fra NDIO, sag mill, Stirling generator, det skal vi så ikke bruge lige nu. Er det Enhanced Combustion Generator, Wire Charger, Powered Spawner, Alloy Smelter, alle de her maskiner, som I kender, Crafter,
Enhanced Machine Chassis, det ved jeg ikke hvad. Vi skal bruge det i rigtig mange opskrifter, så jeg laver bare nogle stykker af dem. Så har vi Industrial, den der. Så burde vi kunne lave, vi kan også bruge den gamle sammen med, okay, lad os gøre det, så vi tager den der. Prøv lige vent, nu skal vi lige, det ved jeg ikke, hvad var det der. Vi skal lige tage de der ting ud, sådan. Og så skulle vi, vi skal have noget jern, har det, der har jeg, så skal vi lave en cauldron. Kan vi så opgradere til den her nu? Vi mangler to af de der. Der, og så skulle vi have to af dem der, som jeg har lavet fire af. Aha, så. Ups, nå, jeg fik ikke, jeg lavede den forkerte opskrift. Det er ligegyldigt, så har vi to af dem nu. I den her skal vi så sætte en kapacitor, eller så dur den ikke. Så lad os prøve at se, vi har nogle forskellige kapacitors herinde, vi har fundet. Vi har fem af dem faktisk. Lad os lige rydde lidt op her, så vi får noget plads til dem. Okay, så vi har de her, og det er ikke til at se, hvad for nogle af dem, der er gode til hvad. Når I finder dem her i kister rundt omkring, så skal I tage dem med hjem, fordi det er, nogle af dem er gode, og nogle af dem er ikke så gode. Så når du holder shift nede, så står der, hvad du kan bruge den til. Increases energy storage and speed. Good clean, enhanced, okay, så lige nu der, hvis du smider den ind i, så kan den have 84... IT, jeg ved ikke om det er et eller andet. Det er det der RF, tror jeg. Den her, den har 168, så den er bedre. Den der, den har 154, 136. Det er ikke kun det nummer, der er vigtigt. Det er også noget med, hvor, 100, hvor hurtigt den gør det. Så den der, der er 168. Så lad os prøve at se, hvis vi, hvis vi smelter noget redstone, gold og glowstone, om det er hurtigere nu. Redstone, gold og glowstone. Den har ikke noget strøm. Hvorfor har den ikke noget strøm? Kul? Grid is overloaded. What? Hvad er det for noget med noget grid? Bruger den grid power, eller hvad? Det kan da godt være, den bruger grid power. Det vidste jeg ikke. Det kan også være, fordi jeg har det her sat op, at den så tror, den skal bruge grid power. Eller er det fordi, det er fra Extra Utilities? Det kan være, vi kan bruge den her. Men se, den er i hvert fald hurtigere nu. Så skal jeg bare have fundet ud af, hvorfor den bruger det. Det er fordi, den bruger den der generator der. Lad os lige prøve at tage den her herover i stedet for. Sådan. Jeg prøver at se, hvor hurtigt den er. Det er fordi, den der capacitor. Det kan være, den er lige så god som octuple, måske. Det ved jeg ikke. Så kan vi sætte den der op. Den var også i gang med et eller andet. Så den kan få lov til at gøre det færdigt. Men nu får den ikke noget strøm. Yes, der skal vi så lave den der wireless strøm der. Den vil jeg lige arbejde på. Så har jeg fået samlet den her wireless RF battery. Og så skal vi også bruge de her wireless RF transmitters. Dem får vi også brug for. Okay, så den her kan vi så sætte. Hvad er det der? Det er vores simple segment. Den kan vi lige tage ned for nu. Så kan vi sætte den her herop. Der kan vi så ikke se endnu, hvad den gør. Men vi kan sætte de her op. Vi kan sætte en der for eksempel, så kan vi højreklikke på den. Og så kan I se, der står herovre, serving three tiles. Så den her, den får nu strøm fra den her nede, som ikke har noget... Hvad skulle den? Skulle den have mad? Den kan heller ikke finde ud af det. Det er fordi, det er de her... det er fra Extra Utilities. Så der skal vi gå i gang med at lave det der. Hvis vi nu laver en anden generator, kan vi lave en coal generator... Ja, den også. Den er fra RF Tools. Så skal vi lave machine frame. Lad os se, om vi har, hvad der skal til for at lave den. Gold, lapis, jern. Okay. Gold, lapis. Mit inventory er noget rød. Vi skal bruge jern og gold og lapis. Havde vi det nu? Vi mangler lapis. Havde jeg ikke? Det har noget af det der. Okay. Machine frame. Ja. Og så skal vi have to af de der pinde med rødsten i enden. Sådan. Dut. Wup. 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 Okay. Lad os se om den her vil. Okay, og så kan vi putte noget kul ind i den. Den genererer 60 RF per tick. Det bliver så sendt over i den her. Og den kører så ud til de her. Så nu får de strøm. Den er færdig med den der.
okay, hvad er den her i gang med? Den er ikke i gang med. Jo, du er i gang med det der crushed haløjse der. Men nu kan jeg så også, hvis jeg sætter maskiner op et andet sted, dernede i kælderen eller herovre for eksempel, så kan jeg sætte sådan en her op. Og så kan du bare højreklikke på den, og så bup, så vil den lede efter maskiner i nærheden, og så vil den sende 60 RF per tick til alle de maskiner, ligesom den her gør. I kan se, at den trækker ligesom sådan nogle redstone wireless ledninger. Så du behøver ikke at have strømkabler. Ulempen ved den her, det er, at den kan kun transmit 60 RF per tick. Så se, hvad er den her fra? Den er fra Extra Utilities. Extra Screen. Er det ikke noget med, at man kan lave en screen? 3 Stoneburned Ender Shards. Okay. Hvor mange Stoneburned har vi? Har vi flere af dem? Det har vi ikke. Så skal vi lige lave nogle flere af dem, og så skal vi lave en Ender Shard. Og for at lave en Ender Shard, så skal vi lave den der. Skal vi have en pind? Det har vi herinde. Så skal vi lave sådan en, der skærer Ender Pearls i stykker. Hvorfor har jeg ikke... Åh, det var Treated Sticks. Ups. Har jeg ikke almindelige pinde? Det er måske ikke. Så laver vi bare nogen. Det skal ikke komme an over det der. Sådan. Så skal vi lige have en Ender Pearl. Så skal vi lave den der. Der skærer Ender Pearls i stykker. Sådan. Der. Og sådan. Og så skal vi skære en Ender Pearl i stykker. Så får vi dem der. Inventory. Ah. Og så skulle vi have de der Stoneburned og en af de der resonating tingling. Okay, jeg laver lige det sidste Stoneburned, og så laver vi det her. Jeg smider lige alt det her ind i. Så må jeg rydde op i det bagefter. Sikke noget rod med det her inventory. Ej, hov, hvor er min mad? Mad? Der. Det var lige før jeg overrækket her. Okay, 3 Stoneburned. Ender Shards tager den 2 af, sådan, så tager vi den der screen ud, og jeg mener, jeg kan smække den på den der. Hvorfor kan jeg ikke få den til at tage power drain? Nej, prøv lige at vente. Kan jeg ikke få den til at arbejde sammen med den der screen? Kan jeg ikke? Jeg vil ikke have nogen done. Er det fordi, vi ikke har noget af det her? Skal vi have noget af det her strøm her? Nu kom der et eller andet på skærmen, gjorde der ikke? Jeg mener, man kan... Skal jeg binde den til den på en eller anden måde? Hvordan gør det? Skal jeg shift højreklik? Nej. Hvordan gør vi så? Har den her et interface? Nej, er det den der wireless? Kan jeg shift højreklik? Hvordan binder jeg den til den der? RF. Ekstra... Skal jeg gøre et eller andet med en wrench, eller? Det kan være, vi skal prøve at lave sådan en wrench. To redstone, rose red, jern og redstone. Har jeg en rose? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg har. Det tror jeg ikke. Så må vi jo finde en rose. Hallo, rose. Jeg synes, jeg så nogen herovre på et tidspunkt. Der er ikke så langt ud at finde en rose. Der er en gul en der. Ham og jeg, alle sammen. Jeg har stadigvæk ikke spawnet nogle monster inde i min base, så jeg tror, at den der torch, den stadigvæk virker, men jeg ved det ikke med sikkerhed. Hvorfor er der ikke nogen roser, når man skal finde en? Jeg synes, jeg så dem over det hele på et tidspunkt. Hej, Ender Mini. What? Ingen roser i verden. Og jeg har ikke noget bone meal med. Okay. Har jeg ikke nogen knogler? Det har jeg. Jeg har også noget bone meal. Jeg har masser af bone meal, fordi jeg har en farm udenfor, der laver bone meal. Okay. Den herover, se hvis vi lige hopper herind hurtigt. Og bare lige løber rundt. Og så hopper ud igen. Luk mig ud. Sådan. Så har vi masser af bone meal. Så, det var godt. Lad os så se, om vi kan få en rose her. Der er de. Tak. Sådan. Vi skulle have jern og redstone. Redstone og jern. Og så skal vi lave en wrench. Hvad er det der? Jeg skal måske bare gøre sådan der først. Aha. Okay. Hvad skal jeg så bruge den til? Jeg ved, man kan binde den her på en eller anden måde. Til den her. Men hvordan man gør det, det ved jeg ikke.
Hvis der er nogen af jer, der ved det, så må I lige fortælle mig det, fordi så kan man få at vide, hvad der er på den her, altså hvor meget energi den har inden i sig. Fordi hvis jeg højreklik på den, så siger den stored energy 16 ud af 3200. Det kan være, at vi kan lave en anden form for batteri. Stored energy, extra utilities. Ja, og vi skal også have gjort sådan, så vi kan lave RF eller de der GP af sig selv. Generator. Så der har vi. Vi har de der mill i hvert fald. Vi har de der water mills. Men jeg mener også, at vi har de der solar panels, som giver de her. De giver en lille smule polished stone. Lad os se. Okay, så skal vi bruge det der og det der og polished stone. Så kan vi prøve at lave. Bare prøve at lave tre. Okay, og så kan vi sætte dem udenfor og gå ud fra. Og så kan vi få noget GP genereret her. Sådan, så genererer de tre. Og det vil sige, de her maskiner. Se, nu kan I se hernede i Grid Power, der står 3. Den genererer hele tiden 3. Og det må vi så kunne bruge til et eller andet. Jeg er ikke så god til det her Grid Power halløjse her. Men hvis I ved noget, og I har nogle informationer, så giv mig det endeligt. Jeg vil stoppe for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med. Vi fik lavet et par maskiner her. Det er jeg rigtig glad for. Vi fik hentet en masse spawners. Så når jeg får tid til det, så tror jeg, jeg vil lave en eller anden form for spawnerrum. Sådan lidt aller det, jeg gjorde over på den anden serie i Nature's Beauty, hvor vi har det der rum med en masse spawners, og så må vi finde ud af en eller anden måde at slå dem ihjel på. Men jeg vil stoppe for i dag. Mange tak, fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi næste gang. Pas på dig selv og din fisk, og så ses vi. Hej hej.